To friske damer, Lotte fra Andelslandsbyen Nyvang og Tina fra Tempel Krogens Camping, de har meget til fælles og samarbejder utrolig godt. Hvordan er det gået, jo? Jamen, det er faktisk gået rigtig godt. Når man tænker på, at hele foråret var jo regn, så juni måned, der var det kedeligt. Der var der ikke ret mange gæster. Men i hele juli måned, der har det været super. Jamen, det er skægt, for i Andelslandsbyen, der har vi lige så god sæson som sidste år. Ja. Og det er, fordi vejret har været dårligt, så er de jo nødt til at gå ud til os. Ja, men det hører man jo tit, at når vejret er dårligt, så tager man de der attraktioner, hvor man kan komme ud og se noget. Vi mærker det mest, når vejret er godt, fordi så er folk på pladsen, og poolen bliver benyttet, og alle de faciliteter, vi har, bliver benyttet. Hvad har du lavet med børnene i år? Med børnene, vi har lavet rigtig mange ting i år. Vi har simpelthen haft poolparty med en disjockey en gang om ugen. Så vi har lavet noget, vi hedder Byg din egen burger, som er alt for børnene er gratis. Hvor vi har legnet op her ved vores store grille og haft nogen til at hjælpe os med at lave burger. Så har børnene selv puttet fyld på. Og der har vi haft omkring 100 børn ad gangen til det der Byg din burger. Hvad putter de så ikke på? Jamen, de bruger faktisk også salaten, men André, han havde taget en stor bakke med blandet slik, og det puttede de også på. På burgeren. Jepsen, den var inde i, så det var lidt af et hit. Det var lidt klamt, men det var lidt et hit alligevel. Spiste de det? Og de spiste. Ja, det gjorde de. Det gjorde de. Det var rigtig sjovt. Så har vi haft besøg af Holbæk Politi, der har været ude med en patruljevogn og en motorcykel, ja, hvor børnene kunne få lov at komme op og sidde og trykke på knapper og og det hele. Det var et kæmpe hit. Så har vi haft besøg af Holbæk Hunde, Politihundeforening. Ja. Og det var børnene også helt imponeret over med, at de kunne gemme nogle nøgler og prøve at få de der ærmer på. De har jo stationen nærmest ude i Andelslandsbyen. Jamen, det ved vi godt, og der sender vi jo også vores gæster ud til Nyvang, når I har besøg af dem. Det er imponerende, hvad de hunde, de egentlig kan. Men de er så dygtige. De er så dygtige, og børnene var vildt betaget. Ja. Vildt betaget. Men de kan jo ikke gå ind og klappe dem. Nej, det kan de ikke. Det kan de ikke. Det kan de ikke. Ja. Hvad er poolparty for noget? Poolparty, det er, hvor vi har en disjockey på, som laver nogle konkurrencer for børnene, og så spiller noget god musik med alt muligt. Altså, så de nærmest danser, og så er der noget boldarrangement. Hvad så, hvis det er regnvejr? Ja, så er det lidt kedeligt, men vi har gjort det alligevel. Ja. Ja. Og de har jo badetøj på. Og de har badetøj. Ja. De er jo våde. De er våde. Men sidste, forrige onsdag, da vi havde det, der var der simpelthen så mange børn i poolen, så man næsten til, nu er begrænsningen noget, ikke? Der var ikke en plet i poolen, hvor der ikke var et barn eller en voksen, ikke? Nej. Det var rigtig sjovt. Rigtig, rigtig sjovt. Hvad så med din snobrød og din hytte dernede? Jamen, min bålhytte er blevet brugt meget. Det har vi også haft. Vi har også haft store bagedage, hvor vi har en bagermester her på pladsen, en gæst, som har bagt med børnene også en gang om ugen, hvor børnene så har været med til at lave en kagemand, og så har de fået en klump, hvor de har formet deres eget. Og det er henholdsvis, fordi der var så mange, var vi nødt til at bage noget af det over i butikken i vores store ovne, men ellers så er det også blevet bagt på grillene her. Det var et hit. Er du ikke helt forpustet? Jo, jeg er helt træt. Jo. Ja. Og nu er højsæsonen ved at gå den anden vej, ja, så nu begynder jeg at tænke, hvad skal vi lave i efterårsferien? Og der er vi ved at være på, der ved vi, at vi skal have nogle skattejagter og ting og sager. Og så skal vi jo se, hvad Nyvang har at byde på i efterårsferien også. Ja, altså der, vi lægger ud med i den gode smagstjeneste. Ja. Med gode danske råvarer og spændende gamle mormor med. Ja. Og så kører vi med børneaktiviteter på hverdagen. Ja, og det er det, der er interessant, ikke? Jo. Det er og dem bliver der godt. Også rigtig mange af. Men det er vi også sådan i gang med at tænke, hvad kan blive rigtig spændende, så det ikke bliver en gentagelse af de andre år. Det skal nemlig ikke være gentagelser. Derfor har vi også lavet vores arrangementer meget om i den her sommer. Vi har ikke aviseret så meget med dem. Vi har mere været impulsive og tænkt, har mange børn, så gør vi bare det, ikke? I stedet for, at man har en eller anden aktivitetskalender, så regner det, og så er man nået at lave et eller andet, og det er lidt kedeligt, ikke? Men ellers kan man jo altid gå ind og se, hvad der sker hos jer på inde på hjemmesiden. Hvad den hedder? Tempelkrogen.dk. Ja. Og jeg er ikke altid så god til at få det skrevet, fordi det er jo mig, der er her, der er alle vejen, så det er lidt mit svage punkt med den hjemmeside. Men altså med alle de aktiviteter, du laver, så kan du heller ikke nå at sidde ved computeren. Det kan jeg nemlig ikke. Det giver fuldstændig sig selv. Fuldstændig. Altså det eneste, jeg kan sige med sikkerhed, vi laver midt på ugen, og det er gerne tirsdagen og måske flere dage, det er den store forbryderjagt derude.
hvor Laurits betjent og hun er ude at fange forbrydere sammen med børnene. Ja, og det havde vi faktisk nogle gæster, der var ude at se. Ja. Og han var vildt imponeret, for han havde været med til at fange forbryderen. Ja. Og det var sådan en lille 4-årig dreng, og ja, han var fuldstændig betaget. Ja. Altså, jeg stod og kiggede på det og tænkte, det her, det er ikke en politihundjagt. Det er rottefingeren for Hamlet, der er kommet på det. Ja, der var børn alle vejene. Men det var et kæmpe, kæmpe hit, det der med Laurits betjent. Ja. Det var det, ja.